Godmorgen alle sammen. Det er nu tirsdag den 23. Og jeg har lige aldrig været med min dreng. Og den er lige ved at være 6:30 her om morgenen. Og ærligt, jeg ved ikke lige, hvordan de andre ikke klarer det. Man skulle være alene mor i sådan et fremmed land, hvor man bare ingen familie har udover sit barn. Man skal bare virkelig holde ud. Jeg starter med at ligge hårdt ud, fordi Leo han simpelthen havde noget dårlige oplevelser, man delte med mig i går. Og ja, jeg har så selvfølgelig fået forklaret på, hvad der var sket. Og jeg skulle bare lige få det bekræftet, fordi Leo han har svært ved at huske børnenes navn. Og ærligt, det måtte jeg lige klare på 2 minutter, fordi jeg simpelthen ikke har tid til det, ellers så kommer jeg for sent på arbejde. Og det synes jeg bare godt kan være sådan lidt, ja, det er lidt hårdt, fordi man vil gerne lige sikre sig, at der bliver kigget på det ordentligt. Og nu her er det bare sådan, at jeg skal have tilladelse til, at den pædagog her finder ud af det, ikke også? Og lige kommer til sagen, altså grundigt og lige sådan der, sådan så jeg kan få at vide, når jeg henter ham. Altså når jeg henter ham i dag, hvad tid bliver det? Ikke? Han bliver afleveret 6:30, og så bliver han sgu hentet klokken, hvad? Jeg har fri 3:30, så 3:30, så er jeg tilbage for at hente ham. Så vi starter hårdt ud, og så håber jeg bare, at resten af ugen bliver stille og roligt. Puha. Det ser så godt ud. Det er sådan typisk, hvad vi laver, ikke? Jo. Så lækker. Jeg går ud fra, at de alle sammen tager en af hver. Eller er de sådan græsten? Der er altid nogen, som siger, at fortæller er min yndlings, eller tun er mit, det kan jeg allerbedst lide. Nå, okay, så de må gerne tage mere af det samme. Okay. Okay. Hvis der er noget, for eksempel, vi har stået og lavet forårsruller for eksempel, så sætter vi nogle gange begrænsninger på det, ikke? Så okay, ja. Det der tager rigtig lang tid at lave, så... Det skal være fair for alle, ja. Ja, men så bliver det også lidt svært. Okay, så jeg får lige en lille historie fra min barndom. Dengang jeg var yngre, da jeg boede på børnehjemmet, så var det, at vi alle sammen havde en pædagog. Så den pædagog skulle sørge for, hvis vi nu manglede tøj. Altså det var sådan en bestemt pædagog, man kunne gå til, hvis der skulle være noget, man ville tale om. Men anyways, så jeg havde en, og hun hed Maria. Og jeg glemmer det aldrig, men vi skulle nemlig ud og shoppe noget til mig i Rødovre-centret. Og altså Maria, hun kunne ikke finde det. Og jeg blev ved med at sige sådan der, like, prøv at høre, vi kører forkert. Jeg har jo været der før. Så hun prøvede at bilde mig ind den her dag, hvor vi skulle så finde Rødovre-centret, at bygningen var blevet pakket sammen, fordi hun kunne simpelthen ikke finde den, så den var væk. Og jeg kiggede bare på hende og var bare sådan, hvad fanden? Hvad tror hun? Tror hun, jeg er min lille søster eller hvad? Fordi hun er meget yngre end mig, ikke? Jeg kiggede bare på hende og var sådan der, ved du hvad? Altså, jeg kan ikke hjælpe dig, vi er fortabt. Der er ikke så meget at gøre der, vi må vende tilbage igen, og så må vi finde ud af det på et andet tidspunkt, simpelthen var noget, vi kunne tage ud, så jeg kunne få shoppet det, jeg manglede. Altså, der er nogle små historier, jeg kan fortælle om, Maria, men det var bare en af dem, der altid sådan der hænger fast i mit hoved. Så ja, hver gang jeg kører forbi Dammerhussøen, så du på vejen over, når man skal til Rødovre-centret, så tænker jeg bare altid på den der dag der, fordi jeg tænker, hold da kæft, mand. Helt ærligt, hvilken pædagog er det, jeg har fået, ikke? Og det var ikke nok med det var min kontaktperson, det var det ord, jeg ikke kunne finde fra. Så det var bare sådan, hende hænger jeg altså på det næste stykke tid. Og ærligt, det noget helt andet. Fordi jeg var der i 7 år, ikke? Så tror jeg bare, jeg udviklede sådan en, beskyttelsesmekanisme i forhold til at kunne lære folks navn. Fordi der var så mange pædagoger, ikke? I løbet af de der 7 år, jeg boede der. Så vi havde nogle fast, og så havde vi, studerende, som var der hver 3. måned. Så blev de udskift, og så var der nogle andre, som var der hver 6. måned. Og det blev bare for meget til sidst. Det var alt for mange navne, man skulle lære at kende. Så for mig, jeg var bare sådan lidt,
Prøv at høre, jeg der ikke skal være så længe. Jeg skal ikke engang prøve at lære jeres navn at kende, fordi det nytter ikke noget. Altså, de kommer ikke til at hjælpe dig eller mig. Du er her lige hurtigt. Jeg er et hurtigt projekt. Forstår du, hvad jeg mener? Vi var 12 børn, der boede der. Og de var delt op i store gruppe og en lille gruppe. Så det ved, teenagerne, os der var lidt større, vi boede nedunder. Og de små, de boede ovenpå, som var, det hed Kvisten. Ja, sådan var det. Og så havde vi jo nogle pædagoger, som så også havde nettevagt, som så overnattede der, ikke? Og om morgenen havde de så fri, og så kom der så nogle nye, så ved, på skiftevis, ikke? Men ja, det var faktisk ikke sådan så slemt, som folk de render rundt og tænker, oh my god, var det frygteligt, var det og det. I'm like, nej, jeg er en af de heldige, fordi Soleden var en af de gode, bedre steder end andre. Så, de damer, han er desværre ikke single, han er i et forhold, så nej, I skal over og finde jeres egen. Kan du sige hej, Provi? Hej. Jo, sig hej. Jeg er ikke single. Det var det, jeg lige har sagt, du er ikke single, du er i et forhold. Nu er jeg single. Er du single nu? Kommer bare der mig. Hey! Hallo? He's a cheater, we don't want that. Det er rigtigt, jo. I skal ikke høre på letter. Hvad mener du? Det er rigtigt nok, den er god nok. Hej, hej. Hvem siger I hej til? Ved I overhovedet, hvem I siger hej til? I siger hej til min YouTuber. I need to give you people a name. Like, oh my God. What are we going to call you guys? We need a group name. Ja, det finder vi lige på. Det arbejder vi på, okay? Det, you know. Gode ting kommer til dem, der venter. Vi er i gang med at skifte mit sæde, fordi min kæmpe røv og jeg, vi har det rigtig stramt på den der. Den er bare, altså der er ikke nogen bounce i den. Og ja, det burde komme for the ass itself, but you know, det går jo nu. Jeg magter det ikke. Jeg kan kun 1 time ad gangen, og lige for tiden, når det er, jeg skal frem og tilbage fra arbejde, jamen, indtil vi får en bil næste år, var min sugar daddy. Hvad mener du? Nå, kommer du så eller? Med den nye? Jamen, jeg skal ikke lave en skid. Ja, jeg ser dig arbejde. Og den nye kommer her. Tada! Så jeg skal lige have en klud. En hvad? En klud til det her. Nå, en klud? Okay. Jeg filmer til vores. Jeg skal. Anyways, så du gør dig våd, og så skal du vaske dig. Ja. Og du må meget gerne vaske dig 2 gange, tak. Okay. Super. Så hvad skal du gøre med din video? Det. Er der noget bestemt? Ja, det tror jeg. Det var faktisk bare mere vores aftenrutine. Ja. Det er lidt forskelligt. Ikke? Ja. Nogle gange du beder dig selv, og nogle dage så beder jeg dig. Ikke? Så vi skiftes. Ja, det går. Så du skal øve dig, men det er ikke helt professionelt endnu. Ja. Du arbejder på det. Ja, det går. Super. Går det godt med badet? Ja. Ja. Okay.